Hallo YouTube, og vi skal videre. Og vi har lige slået det gigantiske, gigantiske, kæmpe skelethoved ihjel. Og skal egentlig videre, og vi har stadigvæk LTG. Oh, happy. Jeg er her. Der var du. Vi har slået dem ihjel, og så nu skal vi faktisk op og se, for vi har set, at der var noget. Hvad var det, du sagde? Heaven's Shop er blevet unlocked. Jeg gider ikke løbe, fordi at jeg dør bare. Victor's Guardian, Guard Sword eller sådan et eller andet. Lad os komme her, energi. Ja, det var Heaven's Shop. Det var det ikke herinde, det var... Jo. Vi så på... Jeg trykker. Oh shit. Hvad skete der? Jeg var i videre. Ja, jeg trykker, og du ryger videre. Hvorfor ryger I videre? Ja, nu gør jeg. Wow. Shit. Oh, nej. Heaven. Ah, det er fordi, vi skal bruge souls til at købe med. Damn, men er det så... Nå, det er det, der er ude i siden. Ja. Ah, hvad er det for en heaven? Oh, goddamn, der er ikke noget af det, jeg har råd til i hvert fald. 200 noget... Og 600, blæh! Hvad er det her? Ah, ej, hvor mange golden nuggets havde vi i alt? 12? Jeg har ikke. Prøv at komme herhen. Hvor er du? Blacksmith, tryk på 16 golden nuggets for os tag 3, så. Okay, hold da kæft, der er jo! Og samme herovre, der kan du lave din rotten flesh om til meat. Til, hvor meget koster det så? 2 rotten flesh for 4, får du 4 steaks. Fordi der må ikke snakke med ham, jeg har meget rotten flesh nu. Ja, men jeg skal lige sætte. Nå, okay, undskyld. Ja, jeg har købt 8, værsgo. Hvor meget koster det så ellers? Koster det så også? Ja, det gør det ikke. Åh, masser af det. Ja, jeg har en rotten flesh, hvis du mangler. Jamen, jeg har 4 stykker på mig. Nå, okay, jamen, prøv lige at vente, LTG, så får du den der. Åh, nej, det var den forkert. Men jeg har i hvert fald selv, jeg har 40 nu. Jeg fik den, så jeg tager lige en enkelt til. Nej, jeg har 12. Nej, nu fik jeg ikke kigget på, hvornår vi startede. Ej, det var vi sikkert. Vi har været 5, i gang 2 minutter. Ja, vi har været i gang 10, det betyder så... Det betyder sådan en hel, så er der gået et kvarter. Ja. Nå, vi skal bare tilbage. Hvad skulle vi nu så? Questloggen. Der var vist et sidequest, var der ikke det? Måske. Og han står bare og hopper ham der. Farmer et eller andet. Vi skal finde en farmer, der har et slime-problem. Jeg ved, om det er så den her vej herovre. Du, ey, der er en kiste. Ingenting. Er der en farmer herovre? Ligner det, at der er en farmer? Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, om det var... Den følger jo op i bjergene her. Altså, vi skal op... Hvad er det andet quest? Har du set? Der er en creeper inde. Oh shit. Ja, så skal vi op i mountains nemlig. Ja. Wow. Jeg kan godt lide den bue her. Der er i hvert fald lava der. Hvor er der lava? Heroppe. Tror jeg. Lyser det op der? Nej, der er fakler. Nå, der er fakler. Hey, hvad så? Der er også lava oppe på bjerget her. Wow, der er en der. En der. Der er en mine engang der. Hold da op, prøv lige se det bjerg der. Jamen det var det jeg snakkede om lava jo. Damn, du har en pige ind i skallen. Åh, nu er den væk. Åh, jeg var ved at falde ned der. Okay, der kan jeg godt gå. Kan I se noget? Åh, for satan. Jeg ved ikke hvad det er, det er en cave spider. Jeg smutter ud. Wow, den er usynlig, Ja. Jeg ved ikke helt, hvor er I henne? Jeg står lige ved indgangen. Om 2 sekunder, så kommer jeg lige efter. Jeg skal bare lige slå den her cave spider hjem. Dø nu med dig! Sådan der. Nå, men der, kom. Vi kører den af mig. Der er ikke mere her. Der. Ja, den kan jeg se. Ja. Hey, han har cobblestone. Ja, han har cobblestone på. Det er miners. Åh, der er mange. Den der edderkop, den er vanvittig, mand. Den er død. Ja. Tror I, vi skal der nu?
Det ser meget spændende ud med alle de kister, der står rundt omkring dernede. Jeg tror ikke, der er noget i dem. Man kan ikke åbne dem. Jo, ja, der var en berserker potion. Nice. Nice. Prøv at se her, Thomas. Prøv at se. Så kan folk lige se det. Berserker potion. Nice! Hold op, den får du lige igen. Hey, hvor er du hen? RTG. Værsgo. Dankeschön. Hvad skal... Jeg fandt nogle boots. Det er Will Glass Blacksmith. Hvad siger du? Ja. Will's Glass Blacksmith. Hvad var det, vi skulle heroppe i bjergene? Det ved jeg ikke, vi skulle finde. Faktisk skulle vi have fundet en eller anden farmer eller sådan noget. Her, ja, men det fik vi ikke gjort. Travel og... Okay, vi skal... Nej, men det er slet ikke det her, vi skal albage. Vi skal... Vi skal faktisk... Vi skal finde Hillebrines fort. Jeg tror faktisk, vi skal ud. Der er på booten der. Hvad er der, der er en trappe op her? Det ved man ikke rigtigt. Hvor er der en trappe op? Nå, her. Ja. Der er en bro over. Oh shit. Ikke noget med noget parkour til dig? Lygter. Ej, hvor I løber hurtigt. Det er spændende det her. Jamen, jeg ved ikke hvor vi er. Jeg ved vi skal op til Hill O'Brien. Det er nok højst synligt ham vi skal slå ihjel til sidst. Og hvor sat han da? Men nu? Hvor, når det står et skelet der skudt på. Jamen, han bare kommer afsted, bare kommer afsted. Ja. Det må jo næsten være heroppe omkring ved lavet. Ja, man kom forbi. Let's go. Yeah, yeah. Hey, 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 hey. Yeah, yeah, yeah. En bue. Hey, er det i? Jeg er bare i. Oh, shit. Det kan man ikke. Hvad nu, hvor er du henne? Drenge! Ja? Kom. Hvad nu? Åh, der er mange. Kig på trappen, kig på trappen. Okay, det herinde, det ser lidt scary ud. Hvad for noget? Hold da op, mand. Lige der bare en eller anden, der er boret inde i bjerget, mand. Wow. Velkommen til Hillebrines Mansion. Ej, jom. Ej, hvor er det fedt. Her er dejmis. Dejmis. Masser af dejmis. Er der en lille portal der? Er det det? Åh, vil den komme ind i den? Jeg vil heller ikke gå ind i den der portal der. Jo, man skal bare gå ind i den. Ja, quest eller andet. Hey! Quest 5 completed. Read more information. I do. Jamen jeg er gået ind den der portal der. Jamen det er også, jeg er lige bag dig. Nå, står lige her. Hit eller andet. Find her area. Okay, vi skal finde hendes... Ja, prøv at kigge frem. Det kunne måske... Oh, welcome to et eller andet. To my new home. Nice. Jamen, tak skal du have. Jeg er ikke den store fan af at kigge over kanten. Oh man, det skal jeg heller ikke. Der er lidt langt ned. Oh, jeg er en stor gut, mand. Prøv lige at se ham der, mand. Give me something, do. Han gav mig sådan noget poison eller andet, tror jeg. Åh, der kommer to mere. Ja. Udover kanten. Jeg vil lige så sige, skub ham dig. Ui, hvad fik jeg? Hold da op. Hvad nu? Det ved jeg ikke. Ui, jeg fik tøj 2. Hvad står der? Heaven's Shop står der her. Det er Heaven's Shop, det er det samme. Oh shit, der var det. Lige til at sige, pas nu lige på. Hvad satan? Ey, der kommer nogen her fra siden af. Lad os bare komme afsted. Vi skal jo kunne komme op, jo. Nå, det ved jeg godt, men der var lava. Der var lava. Dø med dig, eller smut, eller hvad du lige har lige lyst til. Jeg har i hvert fald ikke tænkt mig at dø i dag. Men der kommer en her fra siden af os. Jeg ved det godt, men nu er det lige den anden her, jeg lige koncentrerer mig på. Åh, for Silvan. Nej, biltema. Ja, biltema. Undskyld. Lad os se. Ej! Jeg troede lige, der var hul, mand. Vi prøver på... vi har fundet en vej op. Jeg skal bare ned.
om på den anden side. Vil jeg jo gætte på. Jeg vil lige til at sige, at der er nogen der. Vores lille tank, han er løbet derind. Hello, tanky fella. Viking tank. Viking tank. Nu i flere forskellige modeller og ekstra udstyr. Det kunne være det nye kæledyr. Skal man gå ned der? Det skal man nok. Vil ikke, jeg vil gerne over på den anden side, men ja. Ja. Nå, der er en dør, der er åben, så den vej går jeg. Wow, det lyner. Kan det lyne nedre? Ja, åbenbart jo. Åbenbart. Okay, vi skal den vej ned. Satan, oh, little fella. Down, bitch, down. Han har diamond sword. Giv mig. Nå, nej, det er ikke som det er. Det er ikke som det er. Må jeg bede om? Der kommer en med. Ja, det er godt. Har du set den? Det er zombie pigman, kan man høre. Ja. Åh, de slår hårdt, mand. Kan tanken lige... Tank er på arbejde. Ja, vi har... jeg skal tanken lige... er på arbejde, han kan ikke komme. Åh, jeg har bukser. Jeg finder ud af, at jeg har alt for meget lort på, mand. Åh, tager jeg to bukser? Nej. Nu, du vil have dem. Altså, det er lige i gang med at smide... Nej, det er en chestplate. Jeg er lige i gang med at smide en masse... Min chestplate er ved at gå i stykker, så hvis du ikke mangler, så... tager jeg gerne imod. Den er meget, meget lav. Okay. Men, altså, nu ja. Har jeg en collection af ting næsten. Altså, jeg står lige i gang med at smide, at det vil... Altså, det er jo brugeligt. Du kan lige samle de tre der. De er åbenbart samme. Jamen, du kan ikke... så får du ingen... du får ingen ting ud af dem. Du får ingen ting på dem. Hvis du ikke? Gør det. Nej. Kommer I med? Ja, lige to sekunder. Jeg går bare stille og roligt fremad. Den ene chestplate havde mere end den, jeg havde på, så det er fint. Jeg har fundet det. Hvad skal vi have? Kommer. Vi kommer. Dinabone. Dinabone. Push. Push the button. Starting event. Do. Wow. Jeg tror, det er ham deroppe. Prøv at kigge op, kigge op. Hvad står der der? Kieto. My experience. Damn, vi skal sikkert fight for en key, mand. Tror jeg, at jeg tager sværet frem. Key 1, 2, 3. Ja, det er helt under på, hvis vi skal. What are you talking about? Jeg spiser lige så. Oj. Det er en spider jockey, tror jeg. Hvor fanden er den henne? Herover, under. Der var den. Ja, yeah, key 1, mand. Fik du den? Nej, det kan være. Hvad er det for en key? Hvad var det for en key? Det var et eller andet key 1. Skal vi bare vente med at lægge den i, eller skal jeg gøre det nu? Bare lægge den i, så. Sådan der. Wow! Det er de her små der! Det er de her små der! Gnomer, mand. Det er Per og CKT, det her. Wow! Altså, det er jo... Shit, de skader, mand. Der er en gnom på den her hoved. Jeg dør, mand. Jeg dør. Helt 100. Jeg prøver på at lade være, men altså... I'm safe in you, bitch. Thank you. Nu dør jeg. Ej, jeg døde, mand. Nå. Hey, jeg er på igen. Jeg har masser af super points. Nej, hvor tog den langt. Hovedet er kappet af den. Ja. Hvorfor kan jeg ikke slå den ihjel? Kan du slå den ihjel? Jeg slår på den lige nu. Det gør jeg da også. Jeg kan ikke slå den. Jeg er død. Jeg kan ikke slå på den. Det gør jeg da ikke. Nu er der. Jo. Hvad slår du på? Hvad rammer du? Oh shit, jeg skal ikke dø igen nu. Jeg skal ikke dø igen. Jeg vil ikke dø igen. Gå bag mig. Jeg bor. Hey, mate. Kig igen. Key 2. Jeg glæder mig ikke til 3'eren nu. Bare ramme den på maven. Jeg må give nogle solar points den her. Døde de?
Vi skyder lige alle zombierne. Jeg kommer nu, jeg kommer nu. Ah, han går på mig, han går på mig. Ja, jeg prøver lige at smadre alle dem, der går sådan friløbende. Okay. Kom så! Yeah, man! Yeah, baby! My experience. My children. Come down and face me! Du råber! I må ikke efterlade mig nu, drenge. Men inden vi går... 100 souls! Oh, nice! Jeg skal jeg tage de der dem, nuggets, eller hvad? Ja, gør det. Jeg tager på noget. Jamen, jeg har den der bue, er der en af jer, der kan tage. Jeg vil gerne have sværet, hvis det er. Jamen altså, hvis jeg må få buen, så vil jeg da gerne. Du tager buen. Så tager jeg... Hvad er dit svær, Brasser? Er det også tager 2, eller? Ja. Jamen, så tager jeg sværet. Jamen, jeg har en hvad hedder det, Victor Sword, og det tager jeg 1, så... Så her, drenge. Jeg smider lige noget ind her. Så det går nok. Nice. Er det noget, I kan bruge, eller hvad? Ja. To der. Kis. Jeg kan i hvert fald bruge det hele, hvis det er. Altså, jeg har en masse... Jeg har tager 2 boots, faktisk. Dem har jeg et par stykker af. Så slå dem sammen. Nej, så ryger deres enchantment. Jamen, det er det, så ryger enchantment på dem. Det er det, jeg har, som I lige kan få. Jeg har en masse våben, nemlig. Jeg kan ikke bruge en døjt af det. Jeg skal have et par nye bukser. Snart. Og det kan være, at jeg snakker kød om. Nå, men inden vi går videre, skal vi så lige stoppe? Ja. Eller skal vi? Vi har lige et par minutter. Jeg skal bare stå her og kigge. Ej, men i hvert fald, husk, like, subscribe, hvis I gerne vil. Der ligger en trailer til den her nede i til den her bane, Hellebrine Returns, nede i beskrivelsen. Og ja, så ses vi næste gang. Det skal lige siges, at den her film, der er optaget efter den anden. Ja, det bliver optaget i hurtig roll, så det er derfor, hvis der kommer nogle kommentarer, så... Så svarer vi på kommentarerne i stedet for, hvis I ser videoen. Men i hvert fald, vi ses næste gang, der kommer noget Hellebrine Returns. Så det eneste, vi kan sige, det er hej hej! Hej! Hej hej!